Det er den 11. september, Cataloniens nationaldag her i Spanien, og jeg befinder mig lige syd for Barcelona i den gamle romerske provinshovedstad Tarragona, hvor tarragoneserne og katalanerne er på gaden for at fejre nationaldagen og uafhængigheden af Spanien. Katalanerne har i mange år arbejdet for uafhængighed af Spanien, men aldrig før har der været så stor opbakning blandt det katalanske folk, som der er i øjeblikket. Den katalanske regering, der er blevet valgt her i år, er blevet valgt på grund af, at de vil arbejde for uafhængighed til katalanerne. Om de katalanske politikere og det katalanske folk nogensinde opnår uafhængighed af Spanien, ja, det kan kun fremtiden vise. Imens fejrer man nationaldagen her i Catalonien, og her i Tarragona bliver der holdt taler om uafhængighed, og der bliver festet til langt ud på natten.